den her video vil jeg vise jer nogle af de ingredienser, som man kan bruge, når man rigtig gerne vil i gang med at lave badeprodukter. Nogle af ingredienserne kan købes i de fleste supermarkeder, mens andre skal bestilles online. I videobeskrivelsen har jeg linket til steder, hvor man kan købe alt, hvad man kunne få brug for. Og det skal lige siges, at det her kun er en lille håndfuld af de ingredienser, som jeg bruger til mine projekter, og I vil blive præsenteret for mange flere i senere videoer. Nå, lad os komme i gang. Det første, vi skal se på, det er citronsyre. Citronsyre har sådan en hvid pulveragtig konsistens og ligner lidt salt eller sukker. Og citronsyre er det, som man for eksempel bruger, når man skal lave badebomber, og som får dem til at bruse, når de kommer i kontakt med vandet. Derfor er det helt oplagt at bruge, hvis man gerne vil have en brusende effekt i sine produkter. Og citronsyre det er rimelig let at få fat i og kan købes stort set alle steder. Natron har I måske allerede i jeres køkken. Man bruger det nemlig til bagning. For at citronsyren kan give den der brusende effekt, som jeg nævnte før, så kræver det, at det bliver blandet med natron. De to ingredienser de skaber nemlig sådan en kemisk reaktion, når de sammen kommer i kontakt med vandet. Og det er den reaktion, som giver den velkendte brusende effekt i f.eks. badebomber. Det næste vi skal se på er majsstivelse. Majsstivelse har et særligt vigtigt job i badeprodukter, og det er simpelthen at sørge for, at reaktionen fra natron og citronsyre ikke går alt for hurtigt. Vi vil jo gerne nyde vores produkter så lang tid som muligt, ikke? Hvis man er allergisk over for majs, så kan andre former for stivelse bruges i stedet for. Olie er vores næste ingrediens. Olie bruger man i badeprodukter, hvis man gerne vil gøre dem sådan lidt mere lækre eller luksuriøse, og olie hjælper huden til at holde på fugten og giver en dejlig blød fornemmelse efter brug. I kan stort set bruge alle slags olier, men jeg foreslår, at I bare køber den billigste, I kan finde i supermarkedet, f.eks. solsikkeolie. Og måske så står der jo allerede noget i køkkenskabet. Salt er det næste. Alle former for salt. Fint salt, groft salt, havsalt, epsomsalt, alt kan bruges, men det kommer også an på, hvad man vil bruge det til. Salt kan helt praktisk bruges til at forbedre konsistensen i vores produkter, men nogle typer salt har faktisk også en blødgørende og rensende effekt. Her skal man finde de typer salt, som er rige på mineraler, f.eks. epsomsalt eller havsalt. Nu kommer vi til nogle af de ingredienser, som de fleste nok ikke lige har liggende derhjemme. Vi vil gerne have skum og bobler i vores produkter. Indtil videre er der ingen af vores ingredienser, som kan give os lige nøjagtigt det. Her kræver det noget, der hedder sæbestoffer. Der findes mange typer sæbestoffer derude, og det er lidt af en jungle at finde rundt i, så jeg vil bare vise jer 2 typer, som virker til de fleste opskrifter. Det første er SCI-pulver. SCI-pulver er et mildt, sulfatfrit og meget fint pulver, som skaber dejligt blødt skum. Når man arbejder med SCI-pulver, er det rigtig vigtigt at dække både mund og næse med en maske eller lignende, fordi partiklerne i pulveret er så bittesmå, at de flyver rundt overalt. Det er ikke farligt at indånde, men det kan være rigtig ubehageligt. Det næste vi skal se på er betaine. Betaine er et mildt, flydende sæbestof, som støtter og forbedrer SCI-pulverets skum. De 2 ingredienser bruges rigtig ofte sammen, fordi de komplementerer hinanden så godt. I kan følge linket i beskrivelsen nedenfor for at se, hvor I kan købe både SCI-pulver og betaine. Nu kommer vi til endnu en ingrediens, som nok ikke lige kan findes hjemme hos de fleste af jer. Polysorbat 80. Polysorbat 80 har et eneste job, og det er at sørge for, at oliebaserede ingredienser kan blive opløst i vand. Som I måske allerede ved, så er vand og olie ikke så gode venner, men polysorbat mildner deres forhold og gør dem forenlige. Det er super godt, hvis opskriften indeholder vegetabilsk olie eller andre olier, eller æterisk olie. Jeg har linket til en hjemmeside nede i beskrivelsen, hvor I kan finde og købe polysorbat 80. Nu kommer vi til det sjove. Det, som kan gøre vores produkter mere personlige og sjove, nemlig farver og dufte. Når det kommer til farver, er der flere muligheder, og jeg har taget 3 eksempler med her. Det første er mica. Mica er et mineral, som er lavet til et fint pulver. Det er farvet med pigment og har en smuk glimmereffekt. Det næste er pigmentfarve.
Pigmentfarve er også forskellige typer af mineraler, som er lavet til et fint pulver. De har dog ikke samme glimmereffekt som mica. Det tredje er urtepulver. Urtepulver er pulver fra forskellige planter og blomster. Det kan fx være hibiskuspulver eller butterfly pea pulver. Der er mange flere muligheder for at farve sine produkter, og i virkeligheden er det en smagssag, hvad man vil bruge. Man skal bare huske at tjekke, om det rent faktisk kan bruges til det, man gerne vil bruge det til. Som det sidste skal vi tale om duft. Vil man gerne have sine badeprodukter til at dufte af f.eks. citron eller lavendel eller noget helt tredje, så kan man bruge æteriske olier og duftolier. Æteriske olier er 100% naturlige og udvundet af planter, frugter, blomster osv. Duftolier kan være delvist naturlige, men er også bearbejdet kemisk i et laboratorium for at kunne skabe sjove blandinger eller dufte, som ikke lige kan udvindes naturligt. Her er det igen en smagssag, om man vil bruge det ene eller det andet. Man skal bare sørge for at undersøge, hvor meget man må bruge af gangen, så det ikke kommer til at irritere huden. Det var sådan set alt for nu. Jeg håber, I har fået noget ud af det, og så glæder jeg mig rigtig meget til at dele opskrifter og erfaringer med jer alle sammen. Ha' det rigtig godt.